den 20-årige syriske flygtning Mahmoud Al-Mahamad fra Brønderslev fortæller her om sine forældres situation med bopæl i en flygtningelejr, efter at de danske myndigheder har dømt dem til at rejse tilbage til det terrorregime, som de sammen med deres børn var flygtet fra, og som samtidig ville adskille dem fra børnene, der har fået asyl på grund af desertering. Flygtninge og fredsinterview med Mahmoud Al-Mahamad foregik den 4. februar 2022. Jeg har ringet til Mahmoud Al-Mahamad, fordi du har været i medierne på Facebook, hvor du skriver meget om dine forældres situation. Jeg kan forstå, at du må godt blive i Danmark, men det må dine forældre ikke. Altså, man må splitte din familie af. Det vil jeg gerne høre noget om, hvordan det hænger sammen. Ja, altså, mine forældre fik ikke lov til at blive i Danmark, fordi ifølge udlændingsstyrelsen og flygtningenævnet, at det er sikkert for dem at vende tilbage til Damaskus, og vende tilbage til den diktator, de har flygtet fra for få år siden. Men det er ikke sikkert for deres børn og børnebørn. Så derfor børnebørn og børn fik lov til at blive i Danmark, men forældrene skal sendes tilbage. Og det kan jeg godt forstå, du er ked af. Tror du, det lykkes for dig at få dine forældre, for det er lov til, at dine forældre bliver i Danmark? Altså, da mine forældre fik afslag, det gjorde de først i 2020. Der har vi ikke delt historien på de sociale medier. Fordi altså, vi forstår ikke rigtigt, hvorfor de skulle ikke have lov til at blive sammen med deres børn og børnebørn her i Danmark. I 2021 fik vi at vide, at mine forældre skal forlade deres lejlighed i Brønderslev, og så skal de til udrejsecenter i Sjælsmark, fordi Danmark kan ikke tvangt udsende dem tilbage til Syrien. Så derfor skal de sidde på et udrejsecenter i mange, mange år, indtil Assad er ikke længere ved magten, og at Danmark kan sende folk tilbage til Syrien. Så derfor valgte jeg at dele mine forældres historie på de sociale medier, fordi det er altid hurtigere at få folk til at høre om sagen og dele sagen generelt med danskere, som ikke vidste særlig meget om Syriens situation i Danmark og hvordan det bliver behandlet. Og efter jeg har delt det, så bliver kontaktet af mange journalister og medier, som vil gerne dække historien. Og det har de gjort, og jeg synes, det hjalp rigtig meget, fordi mine forældres sag blev hørt af mange danskere, og derfor fik vi hjælp også af Dansk Flygtningehjælp, som har lavet en anmodning om genoptagelse af sagen og sendt til flygtningenævnet. Og flygtningenævnet har her den 10. januar accepteret det og genoptog sagen. Så jeg synes, det hjælp, og det lykkes, men sagen er ikke afgjort endnu. Mine forældre skal til flygtningenævnet den 4. marts for at forklare sig sammen med deres advokat, hvorfor det er farligt for dem at vende tilbage til Syrien, fordi de har flygtet fra en diktator, og det er den samme diktator, der er ved magten i Syrien, og det er den samme diktator, som Danmark selv nægter at samarbejde med. Så de skal forklare sig sammen med deres advokat den 4. marts, og det er der, sagen bliver afgjort, om de får lov til at blive i Danmark sammen med deres børn og børnebørn, eller om de skal udvises til Syrien. Og da Danmark ikke kan udvise folk til Syrien i øjeblikket, så skal det sidde på et udrejsecenter. Ja, det må være lidt svært at forstå, for den danske regering opfatter jo Assad som en krigsforbryder. Og i den forbindelse har du sådan en ordentlig advokat. Det er meget vigtigt, for jeg hørte nogle sager om nogen, der har en dårlig advokat, og det har ødelagt en hel masse også for andre. Det er rigtigt. Det har vi også hørt om. I starten vidste vi ikke rigtigt, hvem var den gode advokat, hvem var den mindre gode. Men nu har vi hørt mange, og vi fik anbefalet Daniel Nøring, som jeg synes, han er også virkelig dygtig. Han har vundet mange sager, lignende sager, og det er ham, vi vel, som skal forsvare mine forældres sag, flytningenævnet den 4. marts. Og vi skal også snart med ham og holde en aftale, en samtale, hvor vi kan snakke sammen. Det lover godt. Hvor er dine forældre nu? Sagen er blevet genoptaget, men det betød ikke, at de skulle tilbage til deres bolig i Brønderslev.
Lige nu så er de et asylcenter i Ranum, hvor de skal vente, indtil sagen bliver afgjort til flygtningenævnet. Og så når de får opholdstilladelse forhåbentlig, så kan de vende tilbage til Brønderslev til deres børn og børnebørn. Men hvis de, som vi ikke håber på, at de ikke får lov til at blive i Danmark, så bliver de sendt til et udrejsecenter. Ja, det er meget spændende. Er du så den eneste søn, har du noget søsken eller sådan, der kan hjælpe dig? Altså vi er en stor familie, men jeg synes, altså mine søskende er også gift og har børn, så de har deres, du ved, familier på en måde, som de skal passe, og selvfølgelig følger de med sagen. Men jeg synes, altså jeg er den yngste, jeg har tid, jeg arbejder fuldtids arbejde, men jeg har også i min fritid, så kan jeg også forsvare mine forældres sag, fordi det er jo en vigtig sag. Altså jeg kan ikke sidde og have en god samvittighed over, at mine forældre ikke er ved sender mig, at de skal udvises, og at vi bliver skilt ad. Det kan jeg ikke acceptere, og derfor selvfølgelig kæmper jeg imod den meget, meget stram udlændingepolitik, som regeringen fører, og desværre den stramme asylpolitik og udlændingepolitik fører til, at familier bliver skilt ad. Familier får ikke lov til at bo og leve sammen. Børnene på skole og uddannelser får ikke lov til at færdiggøre deres uddannelser. Jeg synes, det er overhovedet ikke acceptabelt. Det giver overhovedet ikke mening. Det er bare meningsløst, at folk vil gerne bidrage til det danske samfund og vil gerne læse højere videregående uddannelser, men samtidig får de ikke lov til det, fordi den danske regering mener, at søgeren er sikkert, og at folk fra Damaskus skal sendes tilbage. Og problemet er her, at Danmark kan ikke tvangudsende dem tilbage, fordi de samarbejder ikke med Assad. Men de kan godt tænke på at byde dem ud af deres uddannelser og skoler og arbejdsmarked, og så placere dem på et udrejsecenter, hvor de ikke får lov til at bidrage til det danske samfund. Det giver bare ikke mening. Folk vil gerne og kan bidrage til det danske samfund. Hvorfor skal de ikke have lov til det? Og det giver heller ikke mening for det danske samfund, fordi vi står og mangler arbejdskraft i øjeblikket. Og så der sidder man spiller en masse arbejdskraft, som er tværtimod bruger penge på, når de skal sidde på at trække tommelfinger på et udrejsecenter. Det er rigtigt, fordi en stor del af syriske flygtninger vil gerne arbejde, og arbejde er lige nu på arbejdsmarkedet og bidrager til det danske samfund. De taler dansk, de arbejder, de betaler skat, de bidrager bare evig eneste dag. Men lige pludselig så får de en e-boks fra Udlændingestyrelsen, hvor der står, at vi har genvurderet jeres sag, og at I ikke kan få lov til at blive i Danmark, fordi Damaskus er sikkert. Og Danmark er det eneste EU-land, som mener, at Damaskus er sikkert. Og det giver ikke mening, fordi selv det danske ambassadør i Damaskus er lukket i øjeblikket, fordi Danmark tør ikke at have en ambassadør i Syrien, fordi det er jo farligt. Og de andre også, Storbritannien, USA, Sverige, Norge, mener også, at Syrien er usikkert og farligt og fraråder faktisk af dertid. Mahmoud al-Mohammed, må jeg spørge om, hvorfor det er farligt for dine forældre at rejse hjem? Altså, kan du sige mere konkret om deres egen situation? Altså, hvorfor flygtede de? Og sådan, har de haft noget personligt udstående med de syriske myndigheder, eller hvordan? Ja, selvfølgelig. Altså, min far har været i militær i Syrien i 30 år. Så han har været ansat i den offentlige. Og flygtningenævnet selv mener, at hvis man har været ansat i den offentlige, så risikerer man at blive forfulgt, hvis man sendes tilbage til Syrien. Men i det her tilfælde, så har flygtningenævnet set bort fra den konklusion, de selv kommet på, at min far har jo været i militær i 30 år, og det er jo farligt for ham at vende tilbage, fordi han vendte ryggen til regimet, da krigen udbrød sig. Og derfor er det jo farligt for ham at vende tilbage. Udover det, så har min far og mor tre børn, tre sønner, som er i militæralder, og som er personligt forfulgt. To af mine store brødre og så mig. Og vi nægter os at være med til folkedrab i Syrien. Vi nægter stadig
Det er derfor, det er farligt for os at vende tilbage. Så det gør jo sig selv, at hvis nu min far bliver sendt tilbage til Syrien, lige så snart han træder ind i lufthavnen i Syrien i Damaskus, så bliver han selvfølgelig arresteret og forfulgt, fordi han vendte ryggen til regimet, der krigen udbrød sig. Jeg har tre sønner, som nægter at være med til den folkedrab, regimet begår. Ja, han har givet en upatriotisk opdragelse, vil man ikke sige. Han er svigtet. Men du har så, og også dine brødre, har fået opholdstilladelse. Hvad begrundelse er det? Min storebror og mig har fået opholdstilladelse her i Danmark efter paragraf 7 stykke 1, hvilket vil sige, at vi er personlig forfølgelse, og at det er farligt for os at vende tilbage til Syrien, så længe diktatoren er ved magten. Og det der, jeg kan ikke sige mening i det, at hvordan kan det være, at to af børnene er personligt forfølgt, men det er sikkert for forældrene at vende tilbage. Det giver ikke mening, fordi hvis mine forældre bliver sendt tilbage til Syrien, så er der to muligheder. Den ene, at det bliver forfølgt, og jeg ser, og at fordi de har nogle børn i Europa, og er imod regimet. Og den anden mulighed er, at måske kan det være, at det ikke bliver arresteret og forfølgt, men det betyder, at jeg kommer aldrig til at se mine forældre igen, fordi jeg kan ikke rejse tilbage til Syrien. Så jeg kommer til at miste mine forældre for evigt. Ja, så uanset hvad, så splitter de danske myndigheder, dansk regering, jeres familie ad. Har du nogle søskende eller har du nogle søstre? Ja, altså vi er en stor familie. Mine forældre har 8 børn, 7 af dem bor i Danmark, og 1 bor i Tyskland. Og så har ud over de 8 børn, har mine forældre 9 børnebørn her i Danmark, som alle har opholdstilladelse og har lov til at blive i Danmark og arbejde. Og mine forældre, det er det eneste, der ikke fik lov til det. Og jeg kan ikke sige meningen af det, at hvordan kan det være, at Danmark kan finde på at skille familie ad på den måde, at børnene får lov til at blive, fordi det er farligt for dem at vende tilbage til Damaskus. Men det er jo sikkert for forældrene at vende tilbage til Damaskus. Ja. Det giver overhovedet ikke mening. Når jeg spørger, så også fordi, at vi ved, at der er mange unge kvinder, typisk folk med studentereksamen lige, som har fået afslag på asyl i Danmark, at få ophævet deres opholdstilladelse, altså unge syriske kvinder. Men du har altså en søster. Hun har altså noget, gætter jeg på, at få opholdstilladelse permanent, inden de her nye regler, strammere regler, de kom. Jeg har 5 søstre i Danmark. 4 af dem er syriske mænd, som er i militær eller og har børn med. Og derfor fik de opholdstilladelse, fordi deres mand er forfulgt, og fordi mine forældre kan ikke også vende tilbage og til Syrien. Jeg har også min søster, som er gift med en dansker. Hun blev familiesamført her til Danmark, så hun følger ikke med i asylpolitik på den måde. Dine forældre, hvordan har de det så rent psykisk nu? Kan de klare det? Altså, de har det virkelig dårligt. Jeg kan godt huske, da jeg alverden til Sjælsmark. Vi bor i Nordjylland, Brønderslev, så Sjælsmark ligger 5 timers kørsel herfra. Da jeg alverden til Sjælsmark til kriminalforsorgen, så begyndte min mor at græde, og jeg kan godt huske det. Min far begyndte også at græde, og jeg havde det virkelig dårligt over, for hvorfor kunne jeg det? Hvorfor kunne mine forældre igen det her? Hvorfor skal de sidde på et udrejsecenter 5 timers kørsel væk fra deres børn og børnebørn, hvor de kan få lov til at være med dem? Altså, det giver ikke mening. De har det virkelig dårligt. Altså, de har det dårligt fysisk. Mine forældre, min mor har for eksempel diskusprolaps, hvilket gør, at hun har virkelig under ryggen, at hun ikke kan klare sit dagligdag. Hun kan ikke lave mad alene, hun kan ikke gøre rent. Min far har diabetes og for højt blodtryk, så det er nogle kronisk sygdom, som han altid får medicin til, eller så vil han få det dårligt. Og efter alt det her, så bliver det udsat for den handling af regeringen. Og de har fået det meget
være psykisk og fysisk efter det afgørelse, flytningenævnet har truffet. Din mors diskusprolaps, får hun den behandling, hun skal have? Ja, altså, hun fik få nogle smertestillende medicin, og hun, det var min, hun skulle lave operation i hendes ryg, men man kunne ikke gennemgå det, så længe hun ikke er sikker på, at hun kan blive et andet og sådan noget. Det vil sige, at det går også ud over helbredet, sådan set, at den der usikre situation, altså rent fysisk, det fysiske helbred. Ja, altså, det bliver udsat for bekymring, for stress, for nats. Altså, de sover ikke om natten. De har det virkelig dårligt. Altså, deres eneste drøm nu er, du ved, på opholdsstillelse og få lov til at blive sammen med deres børn og børnebørn, hvilket er et menneskeret. Altså, det er jo et menneskeret at have lov til at blive sammen med familien og ikke blive skilt ad. De bor i Ranum, i asylcenter i Ranum, siger du. Det er jo ikke så langt væk fra Brønderslev, så du har, og din søskende har jo mulighed for at besøge dem, eller invitere dine forældre på besøg. Ja, det gør vi. Det var ikke en mulighed, da de var i Sjælsmark, fordi som sagt, det var 5 timers kørsel herfra. Det var også en virkelig dårlig udrejsecenter, virkelig dårlig forhold, især for ældre mennesker. Nu bor de i Ranum, ja, en times kørsel herfra. Jeg gør den nogle gange til Ranum, jeg henter dem fra Ranum, min bror gør det, og nu har de det meget, ikke, altså de har det en smule bedre, at nu kan de se deres børn og børnebørn, når de har lyst til det. Men selvfølgelig har de stadig den bekymring over, at sagen er ikke afgjort endnu. Altså sagen er simpelthen ikke afgjort. Altså vi ved rigtigt, om de får lov til det, til at blive i Danmark, eller om de bliver udvist her den 4. marts. Så der er en måde nu, hvor de går og tænker over det, og har den bekymring om, bliver jeg i Danmark, eller bliver vi udvist. Må jeg spørge dig om, dine søskende, er de i arbejde alle sammen, eller hvordan? Ja, altså jeg har som sagt 5 søstre i Danmark. Alle læser. Nogle læser 9. klasse, nogle læser 10. klasse i VUC. Jeg har min bror, som er i arbejdsmarkedet, han arbejder i en fabrik. Lige nu arbejder jeg i en café. Jeg arbejder i Alte Brønderslev. Altså hele familien er på arbejdsmarkedet. Jeg har nu sabbatår, fordi jeg blev student i 2021. Og så holdt jeg sabbatår, og jeg fik standbyplads i medicin i Aalborg. Så jeg kommer til at læse medicin her i september måned. Så alle bidrager til det danske samfund. Mine forældre, min far er pensionist. Som sagt, han er 67 år. Min mor er førtidspensionist på grund af hendes helbredsmæssige situation, på grund af hendes diskusprolaps. Hun kan ikke arbejde, hun kan ikke gå i skole. Men hele familien er integreret. Mine forældre er dem, der altid har været for at motivere os for at blive ved med at arbejde og bidrage til det danske samfund. Så altså, vi hører altid folk siger, at Danmark er til dem, der kan og vil, men vi kan og vi ved, men vi får at vide, at Danmark er ikke for os alligevel. Ja, det må være lidt svært at blive ved med at elske Danmark på den måde. Det er rigtigt. Er du den yngste, eller har du yngre søskende? Nej, jeg er den yngste i familien. Ja, for altså har det været hårdt, hvis der var nogen, der var yngre. Hvad er du selv, 19-20 år, eller... Ja, jeg er 20 år gammel. Jeg mener, jeg kan huske, at jeg har læst om din forældres historie i Nordjyske Stiftstidende. Kan det ikke passe? Jo, det er rigtigt. Vi blev kontaktet af Nordjyske og TV2 Nord. Er mange journalister, og jeg var med til det her radio i debatten, og jeg var også med til forskellige samtaler med journalister. Historien fik en stor opmærksomhed, fordi folk kunne ikke forstå, hvorfor den familie skulle splittes af. Hvorfor skal forældrene sendes tilbage til Syrien, hvor børnene er velintegreret og er i arbejdsmarkedet og bidrager til det danske samfund, får lov til at blive. De kunne ikke forstå det, fordi det gav jo ikke, det gav ikke mening. Og det er derfor, jeg synes, historien fik en stor opmærksomhed.
Ja, for jeg har set, at der er lige blevet lavet en opinionsundersøgelse, hvor man har spurgt af over 1000 danske repræsentativt om blandt andet det, at de danske myndigheder og regeringen har splittet familier og sendt nogle af dem ud, andre må godt blive, og der var der meget stort flertal, der var imod, at man splittede familier. Det er jo en kerneværdi i Danmark, det med at familiesammenholdet. Ja, det er rigtigt. Altså, der er en stor del af den danske befolkning er uenig i den politik, regeringen fører. Den udlændingepolitik specifikt. Fordi altså, de kan ikke forstå, hvordan regeringen kan have en sådan stram udlændingepolitik mod mennesker, der har altså der har krav på at beskytte dem. Det, altså, mennesker er jo på flygt fra krigen og fra en diktator, som har dræbt og gasset sin egen befolkning, og som er stadig ved magten, og som er stadig i gang med at begå alle de krigsforbrydelser, han har gjort. Så vi kan ikke forstå, hvorfor Danmark lige pludselig lavede en rapport fra 2019, hvor de mener, at Damaskus er sikkert, og de nægter at bruge nye rapporter fra Amnesty og Human Rights Watch og alle de FN-organisationer, som mener, at Syrien er usikkert, så længe diktatoren er ved magten. Men der er åbenbart mange medlemmer af partier i Folketinget, som synes, det er i orden, at man splitter familier af. Det er egentlig mærkeligt, at der er sådan en forskel på, hvad befolkningen mener, og så hvad politikerne mener. Hvorfor tror du? Altså, det er rigtigt. Politikere skulle gerne repræsentere folk, og her kan vi sige, at de gør det ikke, fordi store dele af den danske befolkning er uenige i den udlændingepolitik, regeringen fører, og det eneste, vi hører fra politikerne, er, at det er jo den politik, danskere ønsker. Nej, det er det ikke, fordi det viser klart, at undersøgelsen viser klart, at danskere er uenige i den udlændingepolitik, regeringen fører. Ja, altså jeg tror, folk godt er klar over, hvilke partier det er, der vil smide dine forældre ud. Det er jo stort set alle undtagen Enhedslisten, de frie, grønne, radikale, SF og kristendemokraterne. Alle og andre. Alternativ også. Åh ja, det er rigtigt. Ja. Jeg kan høre, at du er inde i sagerne. Lyder til. Ja, for at være ærlig, jeg var overhovedet ikke politisk interesseret, inden sagen fik pensteret. Altså, jeg gik ikke særlig meget i politikken, fordi jeg synes, det er ikke mig. Men da jeg begyndte at sige, at det er bare umenneskeligt, den måde folk bliver behandlet, lige meget hvilket land de kommer fra, hvilken religion de har, hvilke racer. Jeg synes, det er meget, meget umenneskeligt og uacceptabelt. Så derfor synes jeg, at det var vigtigt, at vi taler og siger fra. For ellers ved danskere ikke, hvordan udlændinge og indvandrere og flygtninge bliver behandlet i Danmark. Ja, det er rigtigt. Og I er der har skoen på, så I, der har skoen på, som man ved, I ved, hvor den trykker, så det er vigtigt, at I står frem og giver udtryk for jeres følelser og syn på den danske politik. Præcis, fordi altså, jeg kan godt forstå danskere, der har sympati for disse sager, men det er jo lidt anderledes, når du mærker det på din egen krop, altså når du er selv involveret i det her sager, når du selv står for den bekymring og bliver udsat for den bekymring og stress, det er lidt anderledes, vil jeg sige. Mahmoud, du nævnte før, at du også var i debatten i TV, hvor det er TV, at det er to hos Clemens Kjærsgaard. Nej, det lykkedes ikke. Det var meningen, at jeg skulle være med, men jeg kunne ikke komme. Men nej, jeg var med til radiodebat på DR. Og der var også, jeg kan godt huske, det var Rasmus Stoklund, der var. Og så var der også
Andreas Kienberg fra Radikale, hvor jeg skulle debattere, hvorfor de var meningsløst at skille forældre ad, eller familie ad på den måde, og udsat forældrene for så en dårlig behandling. Hvad med Rasmus Stoklund? Synes han, det var i orden? Han syntes, at søgerne er sikkert, og at folk, når de får afslag, skal de sidde på et udrejsecenter, fordi eller Danmark kan ikke samarbejde med Assad, og derfor kan ikke tvangsudsende folk. Så blev han spurgt om, at hvad så, hvis flere og flere søger på afslag, og de kan ikke sendes tilbage, og der er overhovedet ikke plads. Der findes fire udrejsecenter i Danmark, og hvis der er ikke plads til folk i det center, hvad skal vi gøre? Så svarede Rasmus Stoklund, at løsningen er at bygge flere udrejsecenter. Og det var lidt chokerende på en måde, fordi løsningen er ikke at bygge flere udrejsecenter. Løsningen er at åbne øjne og kigge på virkeligheden, kigge hvordan de er i Syrien, kigge på hvordan folk bliver behandlet i Syrien, hvordan diktatoren dræbte sin egen befolkning, hvordan han gassede sin egen befolkning, og hvorfor folk er på flugt fra ham. Ja, og set fra den almindelige danskers synsvinkel, skatteborgerens synsvinkel, så er løsningen også nok, at man lader i så fald syrerne, som udviklingstruede, arbejde i det mindste frem for at sætte dem nærmest i fængsel med store omkostninger for de danske skatteydere. Så der må vi blive et oprør mod, at man spiller pengene på den måde, i stedet for at lade jer arbejde og udvikle jer, så I kan blive gode samfundsborgere. Det er rigtigt. Jeg har læst, at udrejsecenter koster 300.000 per skatteborger om året. Så det er spiller penge, som sagde, nemlig fordi folk vil ikke gerne sidde på disse center. Folk vil gerne være på arbejdsmarkedet. Folk vil gerne læse videre og studere og blive til noget for at arbejde for at bidrage til danske samfund, for at blive en del af det danske samfund. Så jeg kan ikke sige, at det her det var løsning. Jeg synes, det er ulogisk, at folk skal sidde på udrejsecenter og sidde for at være på arbejdsmarkedet, når nu Danmark mangler meget arbejdskraft. Har du hørt nogle af de debatter, der har været i Folketinget? Folketinget der har deres egen tv, der kan man jo følge med, eller bagefter gå ind og se de der debatter, der er om udlændingepolitik og syre. Har du hørt nogle af dem? Ja, det har jeg. Jeg kan godt huske, den 10. december var jeg sammen med Amnesty Danmark for at overlevere 95.000 underskrifter til Mathias Tesfaye, hvor vi ønsker at bede ham om at udvisning af søger, fordi det er farligt, det er usikkert for dem at vende tilbage. En uge efter fredag den 17. december var der et borgerforslag, borgerforslag om at stoppe udvisning af syriske flytninger, og ja, der stemte Mathias Tesfaye imod det. Og de fleste partier stemte også imod det, så derfor blev den nedstemt. Og jeg følte den behandling af borgerforslaget, og jeg var meget ked af det, fordi jeg kan sige, at folk står på talerstol og forsvarer, hvorfor folk skal sendes tilbage til en diktator. Jeg kan ikke sige mening, at en politiker står i Folketinget og siger, at han mener, at søen er sikkert, og at folk skal sendes tilbage til den diktator, de flygtede fra. Hvilke argumenter brugte de? Var der så nogle argumenter, som måske kunne overbevise en del danskere om, at det er bedst, at de forsvinder, fordi det gør bare skade her i Danmark, eller sådan? Nej, jeg synes ikke, de har. Altså, deres argumenter var, at vi vil ikke have flere flytninger her, og at vi skal sende dem tilbage. Men Danmark har krav om at beskytte flytninger. De har Danmark skrevet under, og Danmark kan ikke tvangsende folk tilbage til tortur og døden, fordi de er imod FN og imod menneskerettigheder. Og det er derfor, at Mathias Tesfaye blev
inviteret til EU-parlament for at forhøres om, hvorfor Danmark er det eneste EU-land, som er i gang med at sende folk tilbage til Syrien. Og der, jeg har følt det også, jeg ved ikke, om du så det, men der blev han spurgt, hvordan han kan sove om natten, og han blev spurgt om, hvorfor er det i gang med at skille familier ad på den måde. De er jo ikke danske værdier, de er ikke europæiske værdier, og Danmark er et land, som er medlem af EU, og derfor kan det ikke sende folk tilbage til døden og tortur. Ja, der fik han ordentligt læst og påskrevet, men til synlande, så er den danske regering jo ligeglad. Det påvirker ikke regeringen Mette Frederiksen. Det er jo hende, der i sidste ende, der bestemmer. Det er så Tesfaye og Stoklund, der er sendt i marken for at forsvare det, at man vil hjemsende. Det er rigtigt. Jeg har skrevet en læserbog til Mette Frederiksen, som Information har trykket ud og delt. Og jeg har også fået et svar fra statsministeriet, hvor jeg fik at vide, at statsministeren har sendt det videre til integration og udlændingsminister. Men jeg har ikke fået et svar fra ham. Jeg har altså, mit læserbrev handler om, at mine forældre skal sendes tilbage, og søger også i gang med at blive udvist her i Danmark, fordi Danmark som eneste EU-land mener, at Syrien er sikkert, og nu er Tyskland begyndt at mene, at Danmark er ikke et sikkert land for Syrien, fordi folk begyndte at flygte til Tyskland, Holland, Sverige, når de får at vide, at de ikke har lov til at blive i Danmark, fordi folk frygter at blive sendt tilbage til diktatoren. Det er derfor, de flygter rundt i de europæiske lande. De flygter til Tyskland, til Holland, til Belgien, fordi der er det sikkert for dem, fordi Tyskland, Holland og Belgien er ikke i gang med at udvise folk. Det er kun Danmark, der gør det. Ved du hvad, Mahmoud, du kan sende mig det brev, du sendte Mette Frederiksen, så kan vi lægge det på den der hjemmeside flygtningerfred.dk. Det er, hvor jeg lægger interviewet her med dig. Det skal jeg nok. Jeg skal nok gøre det. Jeg kan også sende dig et link til Amnesty, der viser, at de har lavet en film, hvor det handler om mig, og jeg var på vej til at aflevere årsæfterne til Mathias Tesfaye. Den kan jeg godt også sende til dig. Ja, tak. Ja, Mahmoud, har du flere ting, du gerne vil fortælle? Jeg kan høre, at du har sat dig grundigt ind i tingene. Du ved en masse om det danske samfund, så du er meget godt integreret, og det skyldes jo blandt andet, at du må have haft nogle gode forældre og også have haft en god opvækst. Så det er synd, at de ikke kan få lov til at opleve jeres fremgang her i Danmark og være sammen med jer. Det er det, der står tilbage hos mig. Og så er det der selvfølgelig, at man ikke kan udvise til Assad. Fordi jeg ved, at i krig, der er så meget had mod hinanden fra alle sider. Og man tillader sig, hvad det skal være, når man hader. Så derfor er der ingen sikkerhed, uanset hvilken lovgivning, hvad man siger i et krigsherret land. Og det er ikke bare Syrien, det er andre steder også, så det samme vil ske. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Altså, jeg vil håbe, at politikere snart erkende og forstå, at Syrien er ikke sikker, at det er meningsløst, at de bruger en rapport fra 2019, som de selv har lavet, og som de selv mener, at Damaskus er sikkert. Og de nægter at høre efter til FN og til internationale anbefalinger, som fortæller og beder Danmark om at stoppe med udvisning af syriske flygtninger, fordi de er usikre, de er farligt for dem, at de bliver sendt til diktatorer. Så jeg håber, at de snart vil høre efter og stoppe med at udvise folk og udsætte dem for al den bekymring og stress og angst, de lever i. Folk lever i angst, fordi de kan ikke. De ved ikke, hvornår de får e-boks fra Udlændingsstyrelsen, hvor der står, at
du ikke længere har lov til at blive i Danmark. Folk er i gang med at arbejde, integrere sig, og de er virkelig godt. Det er det, Danmark har bedt dem om, så den dag de kom til Danmark, og folk vil gerne gøre noget for det her land, som har valgt at beskytte dem. Så jeg kan ikke forstå, hvorfor de ikke kan få lov til det. Ja, jeg kan da ikke forstå den der stramme, han har sagt, inhumane politik over for flygtninge. Netop fordi jeg for nylig har læst, at Mette Frederiksens regering, Socialdemokratisk regering, har udsendt en ny udenrigspolitisk strategi, hvor de siger, at Danmark vil lægge vægt på menneskerettigheder. Og det var lige frem det, man gør over for de syriske flygtninge. Så du må skrive en ny brev til Mette Frederiksen. Når hun snakker om menneskerettigheder, hvad så med den måde, hun behandler syriske flygtninge på? Det er rigtigt. Danmark er meget kendt for menneskerettigheder over for andre lande i verden. Men det er ikke det, vi syriske flygtninge oplever her i Danmark. Fordi de er overhovedet ikke menneskelige. De er inhumane, som du sagde, at folk skal skædes ad på den måde, at de ikke kan leve i fred og sikkerhed i Danmark, fordi de skal altid leve i angst og tænke på, om hvornår den dag det bliver udvist. Ja, det er rigtigt, at Danmark er kendt for, at tidligere har gjort meget ud af menneskerettighed ved de første, der ratificerede FN's flygtningekonvention og mange andre. Men det, jeg synes er skrækkeligt, det er, at man på samme tid nu igen siger i sin udenrigspolitiske strategi, at Danmarks politik er at støtte menneskerettigheder i verden, og så samtidig fører de en umenneskelig politik og bryder menneskerettigheder, når de vil hjemsende syriske flygtninge. Det er det, man på godt dansk kalder hykleri. Man kalder det også en dobbeltstandard. Dobbelt moralsk, ja, nemlig. Der synes jeg, der er noget grave i at spørge politikerne, hvordan det hænger sammen, men det kan være, at finde ud af det. Mahmoud Al-Mahomad, så siger jeg mange tak, fordi du vil fortælle om din families historie. Og jeg synes, det er flot, at det drejer jo ikke kun om dig selv, det drejer sig om dine forældre. Fordi du har jo dit på det tørre sådan, men det er klart, familiebåndene, de er jo stærke, og de bliver endnu stærkere i det land, du kommer fra. Familien betyder nok mere der, end det gør i Danmark, så jeg forstår godt, at I har det dårligt alle sammen. Ja, det er rigtigt. Men jeg vil også sige tusind tak for dig, Arne, for at give mig taletid for at forklare, hvordan syger bliver behandlet her i Danmark, hvordan folk bliver udsat for al den bekymring og stress. Tusind tak for inspiration. Ja, det har været en positiv oplevelse, selvom det er skrækkelige ting, vi snakker om. Altså positiv oplevelse at møde dig. Du kan forsvare din sag, og du kan argumentere, som om du har været indfødt dansker, og mere end det, fordi du har jo international udsyn. Det er jo noget af det, der er en fordel af, når flygtninge de kommer, at de ved mere end Danmark, og kan se også Danmark udefra. Det er rigtigt, det er svært. Ja. Tak, Mahmoud. Ja, du må hilse dine forældre og søskende. Ja, hej. Hej. Her med slut på interviewet med Mahmoud Al-Mahomad, den syriske student fra Brønderslev, som kæmper for sine forældres ret til at blive i Danmark og få asyl på grund af farens desertering fra den syriske her. Interviewet foregik den 4. februar 2022 med Arne Hansen fra Flygtninge og Fred som interviewer. Man kan også høre interviewet med Mahmoud som podcast på Flygtninge og Freds hjemmeside flygtningeogfred.dk, som også kan tilgås fra ens mobils podcast-app og fra YouTube. Man søger bare på Flygtninge og Fred, helt i anførselstegn. På Flygtninge og Fred kan man også finde informative links, og man kan kommentere udsendelsen, og man kan abonnere på fremtidige udsendelser.
eller man kan høre mange af de øvrige relevante indslag på flygtninge- og fred.dk.